Tænk, de kan være så sure efter sådan en barnedåb, hva'? På det lugter Simon. Det svinger. Ja. Skal vi vaske dem? Hva? Må jeg lugte til dine fingre? Puha, hvor de lugter. Puha, vi må hellere vaske dem. Hva? Må vi hellere vaske dem? Ikke? Prøv at lukke. Prøv at lukke selv. Ativ! Ativ! Det kommer man sådan til at lugte af sure tær, når man har holdt barnedåb og har svedt sådan. Hvad? Gør man det? Skal mor komme og kysse dig?